Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på klimaet. Klimaet, det er jo en del af sandhedens stemme. Og det er igen en del af bibelskolen. Vi forkynder de sandheder, at der er behov for i en tid som denne, hvor at sandheder, de er meget sparsomme. Der er millioner, der sulter. Der er mange, mange tusinde, der dør af sult. Klimaproblemerne er ikke rigtig begyndt endnu at vise sig, for det vil blive mange gange værre, og mange, mange flere vil dø af sult og tørst. Men de kan reddes. Vi her på klimaet har lavet en film, som viser, hvordan markerne blev ødelagt. Arvejorden, den sørger, ja, kornet, det blev ødelagt, og mosten slår fejl og syner hen. Men der er hjælp for alle dem, der ønsker det. De kan komme til Jesus Kristus, Guds søn. Jesus, han er den sikre sted at komme. Han kan hjælpe enhver, der ønsker hjælp. Men det kræver, at du selv ønsker det, og at du kommer til ham, mens der endnu er tid. Tiden er snart udløbet. Der er ikke ret meget sand tilbage i timeglasset. Det var meget kort tid. Jeg kan ikke sætte nogen dato på. Jeg kan ikke sige dig hvornår, men jeg kan sige dig en ting. Det er meget, meget tæt på. Derfor vil jeg anbefale dig at gå ind her på klimaet.com. Og derinde, der kan du bestille en DVD om sandheden om klimaet. Der kan du få at vide, hvad der vil ske med klimaet. Når du har lyttet til de forskellige klimaforskere, så har du fået en sladder for en sludder. Du har ikke fået sandheden at vide. Du skal gå ind og få fat på den DVD, der hedder Sandheden om klimaet. Der kan du få sandheden at vide. Der kan du få beviser for, at det virkelig er sandheden. Du kan, og hvordan du kan redde dig selv og din familie. Gør det nu i dag.